Det er fortryder vi, så vi går tilbage på vores venstrefod på 3. Og så stamper vi på 4. Nede ved siden af her. Fuden er så... Prøv lige at vise den igen. Drej bare på. Der er ikke venstre højre. Kan vi ikke lige så godt blive stående herude, hvor vi skal tilbage igen? Nej, nej. Ved du hvad? I bund og grund kan du bare blive stående. Fjerne kommer hele vejen rundt om, så kan du skrue smalt til, hvor du står. Ja, ja. Så nu er det første fire. Så skal vi skråt frem til højre på vores højre fod på 5. Samler til på 6. Og skråt frem til venstre på 7. Og samler til på 8. Det var det, der skulle.